Hej, ja, mit navn er Rasmus Andersen. I dag der vil jeg vise jer appen Touch Retouch, og det den app kan gøre, det er, at det kan gå ind og manipulere i billeder. Den kan fjerne ting i billedet. Vi har brugt den nogle gange til hvis vi har skulle lege den leg, der hedder Find 5 fejl, så har børnene kunne gå ind i billedet og fjerne nogle små ting. Og så har vi sat førbilledet op imod efterbilledet, og så har de så skulle se, hvad for nogle ting, der manglede. Den koster 7 kroner i App Store og også i Google Play. Man kan sagtens hente en gratis version for at lige prøve af, hvis man vil se, hvad det er for noget. Sådan her ser den ud. Et viskelæder, som fjerner ting i et billede. Der er de almindelige muligheder, som der altid er, hvor man kan tage et billede, og så kan man reagere i det, eller man kan åbne et af de billeder, man har i forvejen. Man kan også vælge at se en lille guide ligesom det her på, hvordan man gør. Jeg trykker på Open Photo from Gallery. Her der får jeg så fat i min kamerarulle, hvor jeg kan gå ind og kigge her. Her der vælger jeg at tage et billede her, hvor vi sidder og kigger på mælkebøtter. Du har mulighed for at tage i tre forskellige opløsninger. Jeg kan godt lide at tage originalen, så jeg ved, at der er nogenlunde god kvalitet. Hernede for neden, der har du nogle muligheder. Du har lassoen, du har penslen, og du har viskelæder. Og her der kan du bare rykke rundt i billedet, men det kan du også i forvejen. Man kan også zoome ind og ud, som man har lyst til, som man plejer. Og så herover der kan du hele tiden trykke for at se, hvilken proces du er i gang med. Jeg kan vise det nu. Her. Så siger jeg, at jeg tager den her penslen, og så siger jeg, at det her vil jeg gerne have væk. Og så siger jeg, hvis det bliver lidt for meget markering, så kan man lige trykke på et viskelæder ved siden af, og så kan man zoome ind, og så kan man fjerne. Ej, jeg vil gerne lige, at det her, det skal være sådan der, ja. Og så kan man zoome ud igen. Og når man så tænker, nu er den der fint nok, så trykker jeg her på, jeg synes det ligner sådan en play-ikon. Og så står der lige lidt, at den lige arbejder lidt, og så fjerner den noget af det. Jeg skulle gerne fjerne det hele, men nu har jeg lavet en ring inde i midten. Og sådan kan man fjerne ting. Jeg kan faktisk bedst lige at bruge lassoen hernede, men det kan jeg lige vise hvorfor. Hvis man ikke er tilfreds med den ændring, der er sket i et billede, så kan man altid trykke på fortryd heroppe, på den der er heroppe. Og igen, trykker vi igen, og væk fra markeringen. Nu er jeg tilbage til start. Med lassoen, der kan man holde knappen inde, og så kan man se, så får man lige en ekstra skærm, hvor man detaljeret kan se ens markering. Det er meget smart, hvis man skal fjerne noget på et ansigt eller andre ting. Så har man sådan en bedre overblik over at kigge på den lille skærm. Sådan der. Ligesom før, så trykker jeg på play-ikonet hernede, og så arbejder den lidt, og så skulle den gerne fjerne mælkebøtterne. Sådan. Og så kan man selvfølgelig bare lege derud af. Man kan også gå over og sige, lad os prøve med hånden herover. Så zoomer vi lige ind. Trykker på lassoen. Så trykker man igen på play. Sådan der. Og så kan du se, at den er markeret her over i hjørnet. Så trykker jeg på play igen. Og vupti. Så er der en, der mangler en hånd. Det var den måde, man i hvert fald kunne arbejde med det på. Man kan også vælge at fjerne andre ting selvfølgelig. Men nu er jeg færdig med mit billede. Og så trykker jeg herover på disketten. Som så nok er disket, ja. Man kan sige gem til library. Altså kamerarulle. Man kan sende en e-mail. Og så er der andre ting, man kan uploade det til. Jeg vælger bare den her gang at sige gem til kamerarullen. Så arbejder den lige lidt en lille smule. Og så nu skulle den gerne ligge over min kamerarulle. Så trykker jeg på hjem-knappen. Og så trykker jeg ned på kameraet. Og så her kan jeg se mit billede. Nu kan jeg så gøre, hvad jeg har lyst til med det. Og jeg kan sende det igen ved at trykke hernede på den knap hernede. Så kan jeg sige, nu vil jeg gerne sende det til
nogle andre på en mini-email, eller gør nogle andre ting på Facebook, eller hvad man har. Det var, hvordan man bruger appen Touch Retouch. Jeg håber, I kunne bruge det. Kan I have en dejlig dag. Hej hej.